Hej alle sammen og velkommen til denne video, hvor mig og min far vil reagere på nogle GIF-videoer for jer. GIF-videoer, det er ligesom Vine-videoer, sådan nogle små videoer, der kører sådan et par sekunder igen og igen og igen. Vi håber, det giver et godt grin. Det her, det er dig, der prøver at komme ud af friendzonen. Alle sammen, de virker bare ligeglade med ham. De er bare sådan, slå han så? Hvad er det for noget løb, han laver? Nej, kære dame, jeg valgte selvfølgelig med vilje at hamre mit hoved så hårdt ned, jeg kunne i asfalt. Hey, vil du se mig igen? Det her, det er når læreren beder dig om at gå ned på lærerværelset, men du er bare sådan, nope, jeg skal ingen steder. Det er når de tager din mobil, eller iPad, eller internet fra dig. Det her, det er dig, der prøver at score en pige. Hey, hvad så? Kan du lide min mus? Det er så. Jeg er pisser på dig. Det her, det er den der dans, du danser, når du endelig scorer den der pige, du kan lide, og så forlader hun dig, fordi at det er en gay-fagget dans. Dette er en kvinde bagrettet. Så, nu kommer jeg ind. Det her, det er når du prøver at komme ind i hende, men du rammer lidt forkert. Det var tilbud på banale i Lippe 1000. Det her, det var da jeg var til min køreprøve. Det er min chef. Here we go. Det her er den irriterende lillebror, der render rundt omkring dig hele tiden. Hvad er det for nogle træningsrutiner? Det her, det er mit liv, der kører rundt i en cirkel. Vi skal spise for helvede! Det her er den der fulde ven, der prøver at få dig ud på dansegulvet. And I will hug him and pet him and squeeze him. Når din mor krammer dig foran dine venner. Mor, altså! Jeg elsker dig, du er så sød. Det her, det er den der desperate mor, der prøver at holde sin søn væk fra alt ved hans bryllup. Du må ikke tage min søn! Hvor skal du sove i nat? La, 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 la. Det her, det er når din mor prøver at rette på dit tøj. Det her, det er et perfekt eksempel, når jeg ser min karakter. Ja, yeah, bare kom ind. Du er så velkommen. Det er reaktionen, jeg kommer med, når jeg ser min kæreste. Hold kæft, jeg føler min svigermor. Jeg tror, det er sådan her, vi alle sammen reagerer, hvis vi glemmer mobilen derhjemme. Secret Agent Man. Det her, det er når kæresten vælger tøjet for mig. Jeg elsker tøjet. Det her, det er også det, jeg plejer at få min mormors julegave. De sagde, jeg skal pakke min lort sammen. Det her, det er når mine venner ser mig i mit arbejdstøj. Well. Ja, det er jo sådan, det ser ud, når der er en kvindeforsamling på toilettet, men i det her tilfælde var det mænd. Hvad laver de? Dan. Er den? Gud nok, jeg skal giftes i morgen. Hvad laver mænd sammen på et toilet? Har de taget og prikket hinanden på Facebook til et helt nyt niveau, eller hvad? Jeg bad om én pulvemix, men det her, det er fandme for meget. Jeg tænker også, hvad fanden går der igennem hovederne på dem derinde? Er terroristerne snart ud af syne? Jeg synes, lille Jimmy er ved at blive lidt for glad bagved mig. Du skal ikke gå derind. Hey, vil du være venner? Det her, det er dig, der er ved at sige farvel til damen, og så kommer kæresten lige pludselig hjem. Du er ikke min tuber. Skrub ud af min have. Du får penge i morgen. Alt det siger det, det er fuld af pis. Det var alt for denne gang. Jeg håber virkelig, at I kunne lide videoen, og jeg håber virkelig, at det gav et godt grin. Husk endelig at smide et like, hvis I gerne vil have mere af det her. I kan lige få et Sorry. I kan lige få et par fraklip her. Hey! Det er så, jeg pisser på folk. Pisser du på folk? Så, nu kommer jeg. Så igen. Oh, come on, that was a good one. Bastard, you did it on purpose, I didn't piss me off. That was the best one I've done all fucking day. Så! No. Det var tilbud. Der var tilbud. Det var et tilbud. Så igen, that's because I talked over you. You bastard, Quentin. I got fucking arrested. I'm tired. This is gonna be the best video ever. Also. Yeah, you said that last time. What do I do now? Det var et tilbud på bananas. Så vi har startet den her sex time serie. Hvem skulle have troet, at Breezer Kong ville starte sådan en serie? Jeg havde virkelig ikke lyst til at høre om hans tips. Og det gjorde det altså ikke bedre for mig, Sonja, at du sidder i din seng og filmer videoen. Mit hjerte sad helt op i halsen af mig og skræk, fordi jeg var sådan helt, oh my god, man, han tænker at vise os nogle tricks i sengen for os.